Hvad så YouTube, og velkommen tilbage. Velkommen til episode 2 af League of Legends. Jeg spiller et Aram sammen med Mathias. Ja. Og de andre to fra sidste episode er ikke med den her gang. Men ja. Det var så godt. Ligesom sidste gang, så begynder jeg bare at optage igen, når vi er endgame. Noget du vil sige, før jeg stopper med at optage, Matti? Og hvad så YouTube, så er vi tilbage. Fuld AD VV, er du klar på det? Fuld AD Carsix, er du klar på det? Ja. Og vi har også en GP. Så går sejt egentlig. Vi har jo også en hvad? GP? Nå, ja. Men hvor fuck? Nå, han er der. Det er Sultan-skin, lol. Lol, jeg lød ikke engang mærke til, at vi havde en GP. Åh her. Nice bamb. Åh shit. Har du set The Walking Dead egentlig? Alle 3 sæsoner. Okay. Af dem der, jeg har set dem der er på Netflix i hvert fald. Jeg tror også der er en sæson 4. Ja, det er der også. Den er på en eller anden hjemmeside. Og på tv'et. But who watches that? Snips! Nej. Fuck! Come on, man. Fuck så. Hello! Okay. Okay, nej, jeg skal have quick cast på. Ja, the big bad. Oh fuck. Nej. Oh. LOL, calculated, outplayed. LOL, GG, uninstall, noob. Jeg kan ikke lide at gå frem med så lidt liv. Er det dig, der døde med det? Ja. Noob. Ad, din fucking sæd gik igennem. Du er penetreret af din sæd. Nej, ikke. Stop. Eps, totally hit that. Fuck, jeg glæder mig til at få mit rocket. Prøv at se Miss Fortunes AD. Cute. Jeg glæder mig godt nok til at få mit rocket keyboard. Jeg kan ikke lide det her keyboard. Au! Do it, bitch. I dare you. Okay, er du klar, hvad der sker, hvis du havde ramt af den der? Så er du blevet gået sådan pænt hårdt. Du er squishy. Der er damage. Og jeg overvejer faktisk at få AP i stedet for. Ej, lad Ja, være med det. Nej, det gør jeg. Nej, fordi det er kun dit Q, der scaler på det, og AD er meget mere OP. Så gør jeg hybrid. LOL! Hvor er han sød. Jeg ramte ikke! Midt. Fuck. It's clone. LOL. It was the clone, right? Det kunne have været så sjovt, hvis man... Snips. Eller hvis det langt der stod derinde. Pas på. Okay, that bitch have to die. No, you can't. Why you do this? Der saves! Eller hvad? Nej, hun dør, gør hun ikke? Nej! Oh my god! LOL! Ba-ba-ba-dum. Do it, I dare you. Jump me, you cunt. Whee! Nej! LOL! LOL! All med. Kidding. Okay, så går de bare alle sammen mig. Oh shit. Starter altså med vinger. Sådan der, men så kører vi famer.
Nej, det er nederen. Så var jeg lige præcis ikke i range. Fuck, hvor var det også bare et dårligt hold mig, lol. Jeg fik af livet. Sleeps! Job, my friend. Nej, GP! LOL! You want the QNT? Snip, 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 snip. Hey Maddie, vil du gerne have det HH der? Shame. Shame. Well, that's a shame. Lol, au for helvede det. Gå væk! Maddie, du greb den for mig. What you don't understand Jeg er is... stolt af det, nej. What you don't understand is I'd catch a LB chain for ya. Hallo. LOL! Snaps! Ignited, bitch! Kom nu! Yes, jeg fik killet! Lol. Nu kan jeg komme tilbage og købe. Jeg skal også have opgraderet min Oha. boots. Jeg vil have cooldown reduction boots. YOLO! YOLO! Kommer jeg tilbage og er endnu stærkere. You ready for them fucking Rex? Nå, og show me dem red. Fuck, jeg kom til at kunne den forkerte. Snip, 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 snip. Så lige hvordan de blev wrecked. Nej, Cam! You actually survived that. Kom så, Riven. Jeg ved, du vil. Jeg ved, du vil. Please. Nå! Plan on leave nu. Yo, bitch. God damn, boy. Nej! Oh my god. Oh my god. Oh my. Frygt. Take my fucking void spike to the face. Jeg tror, jeg kommer til at skade meget til sidst. 3 AD items og 3 AP. Oh. Den der tykke poro, ikke? That fat poro. Og jeg har stadig min porosnack. It's John the fat one. Wow, six. Big fat thought John's the fight. Where are you, John? Det er den der. Have a snack. Du fodrer den Nej! forkerte. You fucking idiot. Okay, you fucking dumb Nej. fucked up. Nå, øv. Pis. Nå. Nu kan jeg få mit bloodthirst op. Job, Morgana. Hey, jeg fik et assist. You fucking kidding? You fucking kidding me? Help me! Helps! Fuck. Helps, fuck. Lol. Ah! They see me rolling. They hating. Sprite. Nope. Calculated to the max. Stakkels Morgana. Oh, you want this HP? Shame. Douchebag. Douchebag. Time to face check the bush. No one's here.
YOLO! Jeg var lige ved at gribe det der Lucian. Jeg kan ikke huske, om det er Q, eller hvad det er. Så kom. I fucking double dare you. Okay, der er ingen på vores hold, der har old. But I still got them snaps, baby. Oh. Slut face, fuck whore. LOL. That MG damage. I got old now. Let me guess, no one cares. Nope. Oh. Don't do it, big. Er jeg den eneste, der ikke har taget... Okay. Der er 4, der har taget snebolden på. Oh my god, I dubstep ignited the clone. Good job. I know. Ah! Calculated. Boom! Much skill. Awkward silence. Oh shit. That's it for 6. Snips. Nope. Not getting stunned by that. Fucked away. Nej. Good. Tjy. Damn it! Fokus LB. Eller Miss Fortune. See this place. Men hvornår har du old? Hvornår har du old? Om 18 sekunder. Okay. I'll be right under your nose. Du skal glad for ikke noget fucking cooler. Sick. Oh my god. They can see you, they can see you, they can see you. Okay, jeg nåede ikke at kunne ind. You're dead. Don't do it. Kan du huske det? So many good memories. Oh god damn it. When you get popped. Woof. First time hybrid baby. First time Cossacks? Aha. What just happened? Quadra kill? Lol. Oh my god. Ah, shame. Push the TV. Come on. Twitch, men han kan ikke gøre en skid. And that actually why. Åh, for fanden da. Start Twitch på. I'm a butterfly. Oh my god. Nu bliver vi så flækket, ikke? Ja. Den der lidt blink. Den der lidt blank, ikke også? Au. Ind i helvede.
Sådan der. Hvis jeg engager, ikke også, så tager vi dem. Jeg synes, du sagde, vi tog dem, hvis du engagede! Oh my god. Yes. Yes, I see. Skal du fandme også for... Oh my god. Oh my god. Dude! GP! Ja! Yeah! Yeah! Nej. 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 Okay, jeg sælger altså en af dem her. Fordi så kan jeg købe en pickaxe. Okay, I'm out of here. Godt lide, hvordan jeg kan fange min void spike, hvis jeg hopper. Hold. Okay, jeg skal lige læse mit kub. Det er længe siden, jeg har spillet Kha'Zix. 2 sekunder. Mit kub er... Oh, shit. Jeg fik en med snowballen! Lol. Do it, bitch. L-all. L-all! Leol. Nej, Morgana, you cunt. You fucking fucked up. ZVV. Det ramte mig ikke engang. Good job. Kommer han bare med sådan en fed runde kugle, mand. Oh my god, jeg ved ikke, hvorfor min FPS lige droppede så meget. Nice hits. Mate. Han skal ikke ramme nogen af os. Okay, godt. Det ville være for skævt, hvis jeg sagde det der. Endless kill! God damn it! Don't! Oh my god. You can't fucks. You fucking kidding me? Are you fucking... You kidding me, fuck? Oh my god! Hvorfor tog jeg lige damage der fra toweret? Skrid LeBlanc. Ja, jeg kan få min Ravenous, når jeg dør. Jeg kan få min Ravenous, når jeg dør. Jeg kan få min Ravenous, når jeg dør. Don't ask. I'm fucking invisible. Whoa. Oh. You No. fucking dead. Fuck that noise. Nej. Hey, Cam. nej, please, nej. Come on, man. Come on, man. come on, man. Why you do this? Åh, noller. Nej. Why you gotta do this? Hvorfor er du sådan en douche? Midt. Jeg er ikke knighted. Jeg fik det sidst, fordi jeg er ikke knighted. Yay. I do it, bitch. I fucking dare you. I double dare you. Snip. Nej, come on, man. Ah! Nej. You cunt fuck, you died. Shut up. Cause baby, what you don't understand is I died for you. No. Shut up, Twitch, you're not sneaky. 10 Hipperton! Huh? Yo, come on, man. Riven er ikke død. Sejt, mand. The disrespect is real.
Why do you feel like getting payback now? Shame. Du er fucking ivrig. Nej. That's a real shame, huh? That's a real shame! Shame! Well, but fuck this. I gotta die anyway. Ja! Hun poppede mig. She popped my booty. Pop that, bam, bam, bam. Fuck hybrid, VV skader mig ihjel. Bitch, please. You ain't got none of this, swig. Yeah, you ain't gonna get your revenge. Wee! Jeg kan flyve, fordi jeg er en smuk lille sommerfugl, sommerfugl, sommerfugl. My little Double butterfly. kill. Triple kill. Quadra kill. Nope. Fuck you. Ow. Okay, kom. Vi tager dem sammen. Okay, Now they know where I am. So in go. Du fucking cockfuck. Oh my god. How the fuck could you reach Kami before you kill her? Yeah. Okay, det er YOLO build det her, mand. Er du færdig? The fuck? Du har Ravenous, Hextech, Gunblade, Ludens Echo, og så har du et Zeal. Ja, bare til at købe Static Shift. Husk Wits End. Næ, Nej, men det er virkelig en power spike til VV. jeg er fucking ligeglad. This is the new build for VV. And I made it. No one else. Only me. Okay, Morgana, you fucked up. Jeg stod Goddamn. i blank, der kunne finde ud af at ramme sin der fucking billelys. Au, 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 au. Nej! God damn it. Jeg fucking fik hende, mand! Yes! Selvom det krævede et flash. Og så jumpede jeg altså bare hen på hende. Damn, girl. Dejligt. Easy triple. Se, en low der, en low der og en low der. Hold da kæft. Well placed. Well placed. Okay, så skal det være et triple til den der lille satan. Okay, ved du hvad? Jeg venter med at købe det der, for nu skal jeg altså lige have nogle shoes. I'm the fastest wolf alive. Nope. Yup. You suck. Get hard. Wow. En sindssygt damage GP han har. Calculated to the max. No. Okay, good.
Nej, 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 nej. Hit. Sukker. End Fuck it! it. End it! End it! End it! End it! End it! Fuck you, Riven! Nej! Nej! No. Oh, Nej, nej! God Don't damn set. it! I wanna see how much my Q damage. Jeg tror det kommer til at skade meget det her. Hvor meget AP har du? 502. Hvor meget damage er dit Q så? 275 plus 502. Hvor meget liv får du tilbage? Det kan jeg ikke sige. Come on, I wanna test! Kan vi starte med minion? Okay, det skader næsten 1000. Holy shit, this is going to be funny. Puff! Jeg fucking half-hitted den. Switch from him, switch. Holy shit! For helvede, det er sindssygt. Kom så her. Oh baby, a double. Come on, man! Oh my god! Nej! End! Jeg har spillet ham! Jeg har spillet ham! End! GG! Nej! Åh, 6! GG! Nå, tak fordi I så med den her gang. Afgjort! Nå, som jeg sagde, tak fordi I så med den her gang. Og I kan lige få statsene her om 2 sekunder. Og her er statsene. Det er så overview og grid og graph, som er... Hvor meget IP fik jeg den her? 175, okay. Kan lad os tage en til, for jeg har råd til skin boost. Her er det er så graphet. Og ja, tak fordi I så med den her gang. Og ja, like hvis I kunne lide den, og skriv en kommentar på hvad jeg skal spille ellers ud over LOL. Og ja, del den hvis I har del videoen hvis I har lyst, og så ses vi næste gang.